Så skal vi lave verdens største blinis med stenbidrør. Velkommen til Hungry Køkkenet. Ja, I kan subscribe. Ja, subscribe. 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 Ja, i dag... Nej, mere introduktion. Mere intro. Hej og fedt og velkommen. Hej, velkommen til. Du, og så siger du mig, du hedder, hvad jeg hedder, og hvad skal ske. Hej. Hej. Velkommen. Hej, god aften. Velkommen til Hungry Køkkenet. Her har vi Hungry Hoppe. Tak. Hej. Carsten Kniv. Carsten Kniv. I kan subscribe og kommentere hernede, hvad I synes undervejs. Lige præcis. Vi skal lave... Og med lidt mere energi. Vi skal lave verdens største blinis. Woo! Hvor stor er den, Carsten? Den er verdens største. Ah, det... Og hvorfor skal vi lave lige præcis det i dag, Carsten? Og det er den største. Okay, hvorfor er det, vi skal lave det i dag, Carsten? Det største challenge. Ja, er det fordi, at det er sæson for stenbidderen? Nå ja, det er det jo nu. Det her det er jo lidt en deluxe ting, vi laver. Nu er det faktisk deluxe køkken. Wow, nej. Jeg skal også have det i aften. Ja, det skal jeg da. Jeg vil starte med at lave en blinis. I den her har jeg hvedemel og bagepulver. Hvor meget, hvad er måleforholdet ligesom? Nu laver jeg den lige bare øjemål. Det er for meget. Ja. Ja, det er det vel. Og så rører vi lige de tørre ingredienser sammen. Må jeg prøve det? Må jeg røre det sammen? Mhm. Det er faktisk meget sjovt at lige få det rødt sammen. Ja, det er rigtigt. Jo. Og så vil jeg lige skille fire æg fra hinanden. Okay, gør det bare der. Ja. Så tager jeg, det gør jeg altid i hånden. Okay. Lige vasket. Øko. Øko hænder. Mm-hmm. Du skal ikke bruge blommen, eller hvad? Jo. Okay. Du skal have pisket ikke videre, end stive. Hvordan har du lært at ligesom skille æg med? Sådan på den måde, som du gør nu? Dovenskab. Jeg kan godt lide at lade grise. Hvad er grise? Ja, det er nogle flotte æggebarmer. Se, så en hånd. Hvorfor er det så? Er det fordi det er økologisk, de er så gode? Okay. Wow. Ja, lige præcis. Det er nogle gode... Gjorde du det med en hånd? Ja. Giv mig lige skallerne til senere. Okay. Hvad skal du bruge dem til senere? Det skal jeg ikke snakke om. Så sådan her, det skal piskes... Der er lidt skal i. Det kan de jo ikke se, for nu ved de det. Skal det ikke ud? Jo. Så klipper den. De skal lidt godt. Ja. Er der en bestemt teknik med hovedet af fisk? Brødtal. Okay. Kan du gøre det? Ja. Bare pisse den stiv. Det kan være helt luftigt sukker med den på hovedet. Over hovedet. Så kan jeg stå og skære lidt grøntsager imellem. Lidt kvalitet og lidt pynt til... Hvad er det, der er så skal man overhovedet bruge det her? Hvad? Nej, skal man. Okay. Det kunne være sjovt at få en kokkelærling til at bare gøre ting hele tiden. Ja, det gør man jo meget. Ja, ja. Kokker er jo godt. Hvad er den mest røvhullede ting, der nogen har gjort med dig? Og jeg var ikke så dum at nemme at narre. Men der var mange, der blev narret med, at I skal lige gå ned og finde en spand med knofedt. Ja. Vi skulle gå ren, og så gik de rundt og lige efter knofedt. Det er der så noget, der hedder nu her. Men dengang var der ikke. Der var der ikke noget, der hedder det. Så folk ledte efter knofedt. Nej, knofedt. Ja, det var man gør. Ja, gurkehjul. Ej, de er flotte. Mm-hmm. Måske det ikke i koldt vand. Så smider du altid smagen. Det ser flot ud. Tænker du? Det er fordi, du bruger hele skulderen. Så kun bruger din... Så det er kort. Du bruger håndled. Men den er tung, den her, synes jeg. Må se. Prøv lige at vise mig det. Ja. Der går jeg op og bruger hele skulderen. Ja. Så er den altså. Så skal jeg lige dem her færdigt. Så er det jo. Så er det vigtigt, at det bliver rigtig tyndt, fordi der er jo ikke nogen, der kan lide radiser. Hvorfor er der ikke nogen, der kan lide radiser? Det er sådan her radiser. Ja, præcis det er. Det er hårdt at være kok. Jeg får... Det bliver en tykmælk i. Ja, der er pæk på hovedet. Hva? Det skal jeg ikke. Tag den. Ej, for heldigt! Fuck, hvor fedt! Nå, så ryger æggeblommerne ned i melet. Mm-hmm. Og 3 dl tykmælk. 1, 2, 3. Og 1,2 vand. Okay. Så det er, nu skal det her lige røre sammen, og så skal vi vende det i. Okay. Så det er helt luftigt, så skal den her stange. Du er bare her. Mm. Du er på YouTube. Du er ligesom at se prinsmanden, når han laver mad. Ja. Og så er alle sine guldhure og guldringe nede i en mad. Ja. Han er lidt rundt. Det bliver meget dejligt for mig. Jeg laver en dansk fransk dessert på dig. Da jeg arbejdede i Nem, så var det, lå der en nøgen dame midt på et kæmpe bord, hvor de smurte en pilsnænd med chokolade. Og så lagde de dessert på en og bære, og så skulle man så spise inden. Der stod vi alle sammen, så der var ikke nogen, der fik det.
nærmeste i restauranten, der med der. Mm. Ja, fordi de stod bare og kiggede på hende, og så lavede de hende. Hun lå vel en times tid, jeg tror. Ja. Tak til jer. Spørgsmålet er, om vi skal lave det en dag her og derinde. Og en dag en aften, jeg tror det. AK. AK, jeg ringer til. AK, det er jo hende, Allan Carlsen, jeg bruger som fotograf en gang imellem, Allan Carlsen. Hej, det er Daniel og Carsten. Luk vinduet op. Har du set det der, hvor man bruger kvinder til at spise sushi fra? Så en takeaway bag. Det tænker vi, at det vil vi bruge dig til i næste afsnit, som hedder Takeaway on a Lady. Du er en lady. Du siger ja? Ja, det vil jeg gerne. Du, okay, det er fedt. Fedt, AK. Ja. Fedt. Ja. Lad os gå ned og strække linis. Er det her kokkehure? Er det slagt at have det? Er det slagt at have det, nu skal vi lige røre steambedrummen, for det er så solsaft. Og nu er det 48% creme fraiche. Så skal den lige være brug. Rigt på sykker, ikke? Giver den en lille smule livet om det. Så skal den have lidt salt. Jeg tænker, at jeg har anrette linisen. Okay. Så tager den creme fraichen her. Ja. Det er en fed creme fraiche, det der. Ja. Den fedeste fræs. Det er den fedeste fræs. Mm. Og det er unika. Hæft, den er fed. Er det 48%? Ja, det er 48%. Normalt, I bruger nok normalt 18, ikke? Som ja. I bruger til at røre til dip og sådan noget, til chips. Ja. Og så er der 38, som er den fede, I kan få i supermarkedet. Ja. Og så er der lige den her, der er 48. Og så er det røven, de rører det steambede røven, ja. Der er i sæson. Er de røget, eller? Nej, de... Hvad? Sagde det? Nej. Rør det? Jeg rører det. Nej, sagde det. Det er flot, det der. 100 gram her. Er der 100 gram der? 100 gram. Der er lidt her, der du får andet. Så lader spars. Hvorfor skal det på kammebejde? For at give lidt sprødt. Skal lidt frisk, og det er grønt, og det er frisk. Så skal have noget grønt smag. Så er der gurkerne. Også bare helt ferske. Og så radiserne. Oh. Det er dem, vi skal spise ud af. Ja, for det er ikke, at de er radiser. Ja. Men radiser smager heller ikke så meget. Mm. Men det er fordi, der ikke kan lide dem, så det smager ikke meget. Og så kører vi lidt urter. Mm. Derovre på kameraet. Ja. Oh, wow. Fimsi, fimsi, fimsi. Fimsi, fimsi, fimsi. Vi har stillet det eller andet sted hen og taget et smukt billede til Instagram. Er det der? Ja, se det. Mm-hmm. Mine damer og herrer, verdens største blinis. Mm-hmm. Er det den der? Med diller. Ja. Kummelum. Fortæl om den. Hvad tænker du? Der er en blinis her på Borgved. Der er den fede konfræs. Syrlig fede konfræs, ikke? Mm. Og så er der de stenbede rovne, der får godt med citron og purløg. Som popper, de er også sprøde, faktisk. Så er der lidt sprødheden fra krudderterne af radiser, agurken, skolegurken, overspars. Og det er for at give den der rigtig grønne smag, ja. Når man lige har slået græs. Det er lækkert, det her. Mm. Mine damer og herrer, det var verdens største blinis. Carsten Kok, aka ja. Carsten Kniv, Carsten Sand. Salon. Carsten Salon. Tak fordi du så med. Husk at subscribe på videoen. Det her, det var ikke så skørt. Det var faktisk mere bare... Ja, I må gerne lige kommentere, om I godt kan lide, det ikke er mærkeligt. Ja, det kan I gøre hernede. For det vil sige, at vi har mere, der ikke er mærkeligt. Jeg vil gerne lave mere almindeligt. Ja. Jeg er meget konform. Ja, og jeg er også helt med på, at jeg synes, det kunne være dejligt at lære jer derude og lave noget lidt. Jeg laver rigtig meget. Ja. Så lad os smage på den, og tak fordi I så med. Og gå ud og vær lidt mere deluxe derude. Ja. Vær lidt mere lux. Vær som dagen er lang. Mm. God. Ja, sammen hinanden. Pas på hinanden. Mm. Og dyrk noget. Jeg føler lige, at jeg har lavet sådan en slice her. Mm. Ej, det er jo, vi står. Tak fordi I så med. Husk at subscribe.